Velkommen til denne lille film, der viser, hvordan kortværktøjet til det Kriminalpræventive Råds spørgeskema virker. Det første du skal gøre, er at flytte kortet til det område, du gerne vil se. Anbring musen på et tilfældigt sted i kortet. Klik med venstre museknap og hold museknappen nede. Ved at bevæge musen kan du nu trække kortet rundt for at finde det område på kortet, du gerne vil se. Slip museknappen, når du har flyttet kortet. Hvis du vil flytte kortet langt, kan det være nødvendigt at flytte det flere gange. Nu er du klar til at zoome på kortet. I øverste venstre hjørne af kortet er der en zoombar. Tryk på plus for at se kortet tættere på, eller minus for at se kortet længere væk fra. Jo flere gange du trykker på plus eller minus, jo tættere på eller længere væk kommer du. Du kan også trække i slideren, eller bruge en hjul på dit mus, eller du kan klikke på kortet for at zoome der, hvor du ønsker at zoome ind. Nu er du klar til at angive en knappenål på kortet. I øverste højre hjørne af kortet er der et felt med en knappenål i. Anbring musemarkøren på knappenålen. Klik på knappenålen med venstre museknap og hold den nede. Ved at bevæge musen kan du nu flytte knappenålen. Slip knappenålen på det sted i kortet, hvor du ønsker at placere den. Sæt knappenålen så præcis som muligt på det sted, du ønsker at angive. Nu skal du vælge, hvilken slags knappenål du ønsker at angive. Det gør du ved at klikke på en af valgmulighederne over kortet. Det kan enten være det præcise sted, eller hele vejen eller stien. Hvis du vælger denne mulighed, så skal knappenålen placeres på vejen eller stien. Hvis du vælger hele boligblokken eller gruppen af huse, så skal du placere knappenålen i blokken eller gruppen af huse. Der er også mulighed for at vælge en omkreds af 500 meter fra knappenålen, eller at du ikke kan angive et sted på kortet. Vælger du den sidste mulighed, behøver du slet ikke at placere nogen knappenål på kortet. Du kan også fortryde placeringen af en knappenål. Enten ved at flytte knappenålen. Det gøres ved at anbringe musemarkøren på den knappenål, du vil flytte. Klik på knappenålen med venstre museknap og hold den nede. Ved at bevæge musen kan du nu flytte knappenålen. Slip museknappen, når knappenålen er det sted på kortet, hvor du ønsker at placere den. Den anden mulighed du har, er at slette knappenålen. Anbring musemarkøren på den knappenål, du gerne vil slette. Klik en enkelt gang på knappenålen med den venstre museknap. Herefter kommer der en hvid boks frem med teksten Slet knappenål. Klik på teksten, og så forsvinder knappenålen. Du kan nu sætte en ny knappenål ved at trække en ny knappenål ind på kortet.